vi har fået lov til at komme ud og kigge lidt på fabrikken, så det gør vi nu. Så de mener, de kan lave det, og vi får hurtigst muligt beregnet en pris på ca. 100.000 styk. Men jeg ser, at vi gerne vil se lidt på maskinerne, og det har vi fået lov til. Så må vi så se, hvad der kommer ud af det. Så